Igennem de sidste 30 år har affaldsselskaberne faktisk gjort det rigtig nemt for borgerne at gøre det forkerte. Vi har gjort det rigtig nemt at komme af med sit affald, blandt andet sit haveaffald. Og haveaffaldet, det udgør faktisk 134 kilo per år per borger. Derfor har vi i samarbejde med Nordisk Ministerråd og EU-programmet Circular Economy Beyond Waste lavet det her pilotprojekt, som hedder Mere natur, mindre affald. Det handler om at bygge kvaghegn, fordi kvaghegn er jo en ældgammel dansk metode, sikkert også kendt andre steder, hvor man sætter 2 rækker pæle op, og så fylder man sit kvags, det vil sige gamle grene, træstammer, hækafklip fra haven i. Vi har lavet hegn ved 23 skoler i Skanderborg og Kommune i 22, og det er 1 kilometer i alt faktisk. Og i år kommer vi også til at lave 1 kilometer sammen med vores samarbejdspartnere i landsbyerne. Projektet kan kun fungere, hvis man laver det i et bredt samarbejde. Derfor har vi samarbejdet både med EU og for eksempel grønne nabofællesskaber. Projektet hedder Mere natur, mindre affald, og faktisk er det jo sådan, at kvagshegnene er med til at øge biodiversiteten væsentligt, samtidig med, at det binder CO2 i jorden. Og udover det, så kan det her projekt også lave grøn dannelse, og derfor har vi valgt særligt børn, som jo er fremtidens forbrugere og fremtidens affaldsproducenter. De vil kunne følge pindsvin i kvaghegnet via et vildkamera, men de vil også kunne benytte sig af vores undervisningsmateriale, som fortæller om og lærer dem om, hvordan at affald egentlig er ressourcer, og ressourcer skal vi passe på.